til gene for trafikken, i hvert fald, når det er den offentlige trafik på skinner. Prøv at se her. Er på vej i sin trolje. Efterårets vigtigste opgave er at få fjernet løvfald fra skinnerne. Det er et kæmpe stort problem for togene, fordi når de skal starte på stationerne, så laver togene udspil og kan jo ikke komme i gang, og dertil kommer der så store forsinkelser.